Her, der ser vi et banner, vi har lavet til Odder Håndbold. Det skal bruges til webauktion. Det her banner, jeg står med her, er lavet i et materiale, der hedder mesh. Det er beregnet til udendørs anvendelse, og der er nogle huller i det her materiale, således at vinden ikke tager fat i det på samme måde, som hvis det for eksempel var en præsending. Materialet er vind- og vejrbestandigt. Her der har vi så det samme banner, hvor det er lavet på en trikot, som er beregnet til indendørsbrug. Ellers er det jo præcis det samme, printet ud på et materiale i 300 cm bredde og 80 cm højde. Sådan er det. Vi leverer tryksager og hjemmesider, men også alt muligt andet, blandt andet banner.